Jeg hedder Thomas Dambo. Jeg er kunstner og designer og arbejder med genbrugsmaterialer, og jeg er 35 år. Jeg elsker at være her på mit værksted, og jeg synes, det er fantastisk, at jeg har formået at skabe et arbejde til mig selv, hvor det er, at jeg gør noget godt for verden. Jeg håber, at mine ting de kan inspirere andre mennesker til at lege mere, til at genbruge mere, og til at ture og gøre noget, der er lidt skørt. Når jeg ser tilbage igennem mit liv, så tror jeg, at aldrig, at jeg har haft noget rigtigt arbejde. Altså jeg har kun haft et arbejde for at få lov at lave min kunst, og gradvist er det så blevet mindre og mindre. Og nu har jeg egentlig mere eller mindre været professionel kunstner de sidste 8-10 år nu. Noget, at jeg har været ekstremt god til, det er at få en idé og gøre noget ved den. Og ofte gøre det samme dag, eller måske i samme minut, som jeg får idéen, og så kunne gøre noget ved det. Så det er jo også det der med at ture og tro på, at man godt kan det, som at man ikke ved, om man kan, men stole på, at man kan løse det ved at arbejde med det. Jeg har fået træning i at løse store problemer. Og jeg ved ligesom, at der er ikke et problem, vi ikke kan fikse, du ved ikke? Altså fordi vi finder sgu ud af, hvordan vi gør det, ikke? Formatet Hatwood består af kvadratiske træpixels, som at der kan vendes om, og herved kan de skifte farve fra for eksempel rød til sort. Og når der så er mange tusind af de her pixels, så kan man selvfølgelig tegne et billede. Alle storbyer er så defineret af dem, som at der har pengene i storbyerne. Enten de helt store virksomheder, som at der køber alle reklamepladsen på kæmpe store billboards, eller de virksomheder, som at der har købt kæmpe store bygninger, der fylder hele byen. Det er det, man ser, når man er i en by. Og der synes jeg, at det er fedt at give mulighed til private, almindelige, helt nede på jorden mennesker, og give dem mulighed for at lave gigantisk stort visuelt udtryk. Jeg har i mange år selv lavet store kunstprojekter i det offentlige rum. Nu synes jeg, det er interessant, at mit kunstprojekt gør det muligt for andre mennesker at lave kæmpe store projekter. Den måde, at jeg arbejder med genbrug på, det er meget det samme. Det er, at jeg kigger på, hvad kan materialet, og så bruger jeg materialet til det. Så derfor så kan materialet altid det, jeg gerne vil, fordi det er designet til, hvad det kan. Jeg plejer altid at sige, at hvis man gør noget dumt, så lærer man noget nyt. Så det er vigtigt at gøre sig rigtig umage med at gøre noget dumt. Fordi at så er der ikke nogen særlig mange konkurrenter.